Puppy, puppy, puppy. Åh, du er dygtig. Kom, puppy, puppy. Ha, hvor er du god, Snip. Snip. Sandy. Det er Snip, du skal tage nu. Kom, Sandy. Åh, hvor så dygtig. Må jeg vente nu? Kom, Spot. Kom, puppy, puppy, puppy. Kommer du? Puppy, puppy, puppy. Han gider ikke. Åhå.